ankommet her til Vestsjælland Center, og bilen er nu parkeret bagved her, og vi skal nu til at tømme lastbilen, skulle jeg til at sige, Sivsbil, og så skal vi ind ad døren her. Vi venter lige på Sivsbilføren, der lige vil komme og få åbnet, så vi kan få læsset ind her på scenen. Så skal der slæbes. Så er vi kommet over i småtingsafdelingen.